Jamen, det startede egentlig som en hobbyforretning for mig. På daværende tidspunkt var jeg sælger inden for blomsterverden. Og kom mig til Holland og importerede blomster dernedefra. Og der så vi mange Fiat 500 stå rundt på gadehjørnerne. Og der købte jeg så sådan en stribe og satte ude foran mit hjem i byen her. Og der solgte jeg faktisk sådan fem den første weekend. Så tænkte jeg, der må være et eller andet, som ikke har været afprøvet i Danmark. Og det var sådan set der ved det startede. Det er lige knap 20 år siden. Det gav jeg blod på tanden. Så var næste step, at jeg begyndte at importere lidt dyrere biler. Altså jeg kan huske, at den første gang, jeg tog en MGB hjem, der skulle koste 130.000. Der var det lidt en satsning for mig, og det kunne jeg se, at der var et kæmpe marked for det der. Det udviklede sig så til, at vi tog endnu dyrere biler hjem og begyndte at tage investeringsbiler hjem på forespørgsel til nogle kunder. Jeg prøvede for første gang at leje nogle lokaler og have 30-40 biler på lager ude på en gård. Og der havde jeg så åben efter arbejde. Jeg var faktisk havde to jobs, da jeg startede op, og det var egentlig bare ment som en hobbybutik. Så jeg havde altid åben om eftermiddagen og i weekenden med biler. Og der lejede jeg så en gård, hvor vi havde et lille showroom. Og der kunne jeg bare se, det udviklede sig voldsomt. Der for sjov, så var vi lige pludselig op at sælge 100 biler om året. Ikke? Så det var rimeligt. Så kunne jeg se, der må være noget fremtid i det her. I dag der er vi jo en af Skandinaviens største forhandlere på klassiske biler, og ja, uden at prale for mig, så tror jeg ikke, der er andre, der har det samme udvalg som os her i Skandinavien i hvert fald. Vi har slået os fast på det internationale marked og er på messer rundt i Europa, og en stor del af vores marked er så ude af landet nu, så det er eksport, hvor vi har ca. 60% af alle vores biler ryger ude af landet nu. Så man kan sige, det er jo både Danmark og udlandet, vi har. Vi har heldigvis rigtig mange kunder, faste kunder her i Danmark. Vi finder biler til hele tiden, hvor folk bruger det som investering. Det kan være en rigtig god investering at investere i nogle af de klassikere, vi har her. Det, man skal være meget opmærksom på, det er jo, hvad man investerer i. Det, vi ser tendensen til, er jo, at de billige biler, de rykker sig ikke så meget. Det skal være noget med få antal og produktionsantal og lidt dyre biler. Der har der været nogle markante stigninger i de senere år. Der er der virkelig nogen, der har score, eller kan score en gevinst, hvis de ønsker at sælge. Hvis man har penge i banken, skal du faktisk, og har en mindre formue, skal man jo af med penge for dem stående. Og det kan vi i hvert fald mærke, at det er med til at øge salget hos os. At folk de køber noget, og så kan de have glæden af at gå og kigge på det i garagen. Vi sælger jo mange biler, som folk ikke ser, fordi at de køber på tillid og kan se, at vi driver en seriøs butik. Da jeg byggede bilhuset her for 10 år siden, der var der jo mange, der kom og sagde, hvad jeg havde gang i, at bygge et bilhus herude på landet. Så det var jo lidt en prøvelse i sig selv, at få folk til at tro på det. Men heldigvis så har det jo vist sig, at hvis du har den rigtige vare til den rigtige pris og den rigtige kvalitet, jamen så vil folk gerne køre efter det.